om at få ham til at tage sagen op. 1000 syngende børn, en ny lift til Dagmar og en skummer, der i dag kunne fejre 60 års jubilæum. Det er blevet tid til en tur rundt i regionen. Der blev sunget igennem i Musikhuset i Aarhus i dag. Jeg har Hannah Montana-tøj, og så vil jeg gerne prøve at synge fra min mor og far. Mor og far må vente til Hannah kommer hjem, for i formiddag var det daginstitutionerne i Aarhus, der var inviteret til arrangementet Små synger sammen, der er en del af kampagnen Syngelyst, og 1100 børn lagde vejen forbi. Vi håber jo for det første, at de får en rigtig god oplevelse i dag, og det synes jeg, der er noget, der tyder på her. Og så håber vi, at de voksne de tager inspiration med hjem og får noget mere sang og musik med ind i hverdagen sammen med børnene. Det vil vi gerne lægge op til. Børnene blev dirigeret af Rytmebutikken, og de bød både på egne sange og de gode gamle af slagsen. Vi sang Bussen, og så Mille Peter, Edderkop og Mariehøen og Indianeren. Og kan du huske flere? Hvad, Signe? Det tror jeg ikke, hun kan. Tak for i dag. Tak for i dag, Elber. Der var kransekage.